Hej venner, og velkommen til den her video. Okay, så i dag er en mega, mega fed dag i dag. Det er den 1. december, og jeg får nøglerne til mig og min kærestes lejlighed. Jeg er så glad, jeg glæder mig så meget. Altså sådan, dagen er endelig kommet, hvor jeg får nøglerne til vores lejlighed, og jeg glæder mig så meget. Min kæreste er på arbejde i dag, så det bliver mig, der ligesom lige overtager nøglerne. Men jeg glæder mig så meget til at komme ud i lejligheden, når den er helt tom. Og sådan, jeg har været der et par gange, mens møblerne har været der. Men sådan, nu skal jeg endelig ind i lejligheden, hvor den er helt tom. Og jeg skal have nøglerne, og Miley, min hund, skal se lejligheden for første gang. Så den her video bliver bare mega spændende, og jeg glæder mig så meget til at tage jer med. Og ja, det her bliver i hvert fald den allerførste flyttevlog, så jeg håber, I glæder jer til at se med. Det bliver i hvert fald en mega, mega spændende vlog. Nå venner, nu står jeg altså i vores nye lejlighed. Jeg har lige fået nøglerne. Jeg er mega glad. Og ja, det er bare mega fedt. Miley, hun er helt oppe at køre. Hun løber bare rundt. I kan lige se hende lidt. Så Miley. Hej. Vi skal faktisk have lagt gulv i lejligheden, så vi er lige i gang med sådan lige at vælge, hvor fedt det skal være. Men vi tænker, at det bliver det her sillebens gulv. Det er vi nemlig ret vilde med. Det her bliver nemlig lidt for lyst. Men ellers så har vi fået nøglen til vores lejlighed. Vi er mega glade. I kan lige se et lille sneak peek af vores lejlighed. Altså, vi er mega glade. Og det toiletter er dejligt stort, og her er der også noget sillebenskyld, og det bliver bare så godt. Nå venner, i dag er det simpelthen blevet nogle dage senere. Det er i dag fredag den 3. december, og min bror er kommet. Mig og min kæreste har gjort hele lejligheden ren, og i dag skal vi male, som I nok også godt kan se, så jeg er begyndt lidt. Men der skal males i dag, og i morgen skal der ligge gulv i lejligheden. Så det er mega spændende. Lige nu står jeg faktisk inde på soveværelset. Jeg ved ikke, om man lige sådan kan se det. Og min bror er kommet for at hjælpe. Vi får sofaen i dag med posten, så min bror skal hjælpe med at bære den ind i dag. Så det bliver spændende. Nå, jeg ved ikke, om jeg fik det vist i sidste klip, men vi skal jo have lagt sådan noget her sillebenskuld, og det glæder vi os rigtig meget til, så vi har fået hentet det hele. Og så skal det egentlig bare ligges her i morgen. Så jeg skal lige sige noget. Nå venner, der er rigtig, rigtig mange, som har spurgt ind til, hvad vores lejlighed har kostet mig og min kærestes. Og det får I her. Den har simpelthen kostet 2,1 millioner kroner. Til gengæld har vi så også fået en ejerudgift på ikke så meget, som kun er de her 3.000 kroner. Så det er til gengæld mega fedt, men ja, vi har så givet 2,1 millioner for den. Og vi er mega glade for den, men det skal også siges, at køkkenet og toiletter er fuldstændig nyrenoveret. Og det er jo sådan to ret dyre poster, så det er i hvert fald mega fedt. Jeg er så glad. En af mine brors venner kommer lidt, en der hedder Kenneth, og han kommer og skal ses noget på væggene, fordi vi har sådan et par enkelte steder. Så har vi sådan, hvor det er, at tapetet sidder sådan lidt løst. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men det er i hvert fald ikke så pænt. Så han skal lige komme forbi og se, om man kan gøre noget ved det. Så der kommer en ud og kigger på tapetet i dag, og så skal min far gå i gang med at male sammen med mig senere. Og så skal der ligge et skuld i morgen, og jeg glæder mig så meget. Nå, men der kommer også lige en sofa i dag. Den bliver leveret her til kantsten, så vi skal lige få den båret op. Det er også derfor, min bror han er her. Men ja, og ellers så regner jeg faktisk, at vi allerede kan flytte tingene her ind i lejligheden på søndag. Så det håber jeg lidt. Det krydser jeg lidt fingre for. Sådan så jeg bare, for jeg er fri hele næste uge. Jeg har sådan en ferie, så jeg ligesom bare kan gå og hygge lidt med lejligheden. Og ja, få sådan sat nogle ting op og så videre. Hej Marley. Hej. Nå, Miley hun er så småt begyndt at vende sig til at være her, og det er vi så glade for. Altså sådan, det er virkelig dejligt. Hej venner, i dag er det simpelthen lørdag, og vi skulle faktisk rigtig have lagt gulv i dag. Men ham som skulle lægge gulv i dag, han kan desværre først på søndag. Så vi får lagt gulv i morgen i stedet, og i dag er vi simpelthen i gang med at male over det hele. Jeg ved ikke om I lige kan fornemme det, men altså, vi har fået dækket alt af, og der skal males, og ja, der er virkelig kaos lige nu. Jeg skal ud og hænge min far, han er i gang med at male ind på værelset. Jeg har også hjulpet lidt. Nå, jeg har så lige stillet jer en gang, men ja, jeg skal til at hænge lidt julelys op nu. I skal lige se, hvad jeg arbejdede på i går. I går, altså sådan, Miley, hun skal have sin sådan hundeskål hernede. Og så har jeg simpelthen lavet sådan et navneskilt til hende. Der skal stå sådan Miley over hendes navneskilt. Så jeg ved at købe sådan nogle bogstaver, og så har jeg sådan der malet dem.
Ikke, vi kan fornemme det. Jeg har malet den lyseblå, og så har jeg lavet sådan nogle prikker ude på siden og sådan noget. Jeg glæder mig mega meget til at hænge det op. Se, hvor hyggeligt det kommer til at se ud. Ej, jeg er ret stolt. Så! Nå, men far er i gang med at male herinde. Og der bliver bare nokket ud, altså sådan... Er du færdig, far? Oui. Fedt. Og jeg skal tage en julelys op derude på den der lille franske altan. Det bliver fedt. Men det er status, og i morgen skal der simpelthen ligge skuld. Og sofa er kommet, så det er mega fedt. Bjørn, så hvad var vidt? Det er virkelig pænt. Det er så flot, så flot, så flot. Nu skal jeg ud og hænge julelys herude og hele vejen rundt. Altså sådan, jeg elsker jo julelys, så det skal jeg i gang med at hænge op. Ej, hvor er det hyggeligt. Jeg har haft en lang vagt i dag, så han er også lige kommet og er i fuld gang. Ja. Jeg spørger, at din hue ikke bliver ved. Vi har lige været hjemme og fået lidt aftensmad, og klokken den er faktisk blevet ret mange. Den er altså lidt over 11 nu, men vi skal lige male færdigt, fordi vi skal blive færdige i dag, inden der skal ligge skuld i morgen. Her kan I lige hurtigt se forskellen. Jeg skal til at lige skulle herinde nu, så nu fjerner vi lige alle tingene her på rummet og derinde. Hej venner, så er vi jo simpelthen mandag i dag, og jeg er simpelthen lige kommet til lejligheden. Det er simpelthen i dag, jeg skal lægge videoen op, så jeg tænker, jeg går i gang med at redigere den her senere, så jeg tænker faktisk bare lige, at jeg skal lave sådan en afslutning på den her video. Men jeg tænker lige, at jeg kan vise, hvor langt vi er nået. Med gulvet er vi jo næsten blevet færdige, der skal bare lige ligge sådan nogle lister her i siden. Og ja, det er lige bare det, der siger. Der skal lægges lister hele vejen rundt. Og så kan I se, at vi har en masse rod herinde. Og her. Vi har også været ude at købe en dør. Den dør, glasdøren, skal så være her ved værelset. Og ellers går det faktisk super godt. Vi har fået malet over det hele. Og toilettet er altså også blevet super flot. Men jeg tænker, at... der skal en masse op at hænge, og vi er slet ikke færdige nu. Vi er på ingen måde helt færdige nu. Der skal jo ligges lister, og der skal laves nogle små finisher, som sådan noget her blandt andet. Og der skal lys op at hænge, og ja, der skal pakkes ud og så videre. Og så skal der egentlig også, og så skal vi også have noget skab op at hænge på det her el-nåde, og ja, der er stadig lidt lang vej nu, men jeg tænker, at det næste flytteblok, der kan I se sådan nogenlunde finished med møbler og det hele. Ja. Men jeg vil i hvert fald bare lige sige tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I synes, at den her video var grineren, og jeg håber, I synes, det var sådan mega fedt at få sådan et lille indblik af vores lejlighed. Men jeg prøver i hvert fald at se, om jeg kan poste videoen i dag, eller så bliver det nok i morgen her på tirsdag. Men altså i dag er det jo mandag den 6. december, så jeg håber lige, at jeg kan nå at redigere videoen til jer i dag. Men jeg skal også nå en masse selv. Noget jeg virkelig, virkelig har glædet mig til at vise jer, og det er altså lige her før- og efterbilleder af gulvet. Og det tænker jeg faktisk, at I lige så godt kan se nu her. Og jeg synes jo, det er blevet så flot. Altså jeg er så glad, og det her nye gulv, det er bare meget mere behageligt at gå på, og... altså, min hund er også meget gladere for det, det er så dejligt. Vi er så glade for gulvet, og ja, yeah, vi er bare så glade for gulvet, og det passer, altså selve farven passer også bare ind med vores sofaben og vores spisebordsben og sådan noget, så vi er bare mega glade.